står alt her med en bog, som er... Der er lidt spredt til fægtning her i starten. Den hedder Barn og Barn imellem. Den skriver der en herre, der hedder Christen Bjørnkjær. Og er skamme over har sådan en pervers svin som navnebror. Og så er pervers svin. Og det vil jeg også sige, når I har læst den bog her. Men det findes altså på biblioteket, på børnebiblioteket. Og det skulle jo så være kultur. Der er jo citeret fra den bog. Dem, der er sarte nerve, de bedes forlade lokalen. Men da de jo kan, så må de høre det lige godt. Men det byes mod børn. Jeg en gård med bygge vil, der skal være pige til store senge, små madrasse, fy for helvede, hvor de krasse. Op af brundens klare vand trækker jeg min tissemand. Op af brundens klare vand trækker jeg min tissemand. Den er slime, den er slaske, den har alle pige vaske. Den har Grete sutte på, og nu er han blevet blå. Det er en børnebog. Det er en børnsangeri. Det er altså kultur. Det her det er nødværet. Det er simpelthen nød. Jeg har aldrig været så ked af at stå på en talerstol som mig nu. To gange har forsamlingen udtrykt mistillid til hovedbestyrelsen. Resterende del af hovedbestyrelsen. To gange har de nægtet at sætte den henstilling overhøre. Derfor må jeg bede de genskabte stille følgende forslag til afstemning her i salen nu. Og forslaget går ud på, da hovedbestyrelsen har nægtet at nedlægge deres mandat, efter at modtage det mistillidsvotum, afsætte landsmødet her med den resterende hovedbestyrelse. Hvis nu fik en mistillid... Hvis Poul Nyrup fik en mistillid... Så gik hele regeringen, og det skærte den samme. Ellers blev vi fuldstændig til grin. Demokrati kan vi lige så godt skrotte. Mistillid til hovedbestyrelsen, og samtidig også til de medlemmer, der er tilbage. Det er dirigentskabets opfattelse, at det har forsamlingen efterhånden nogle gange taget stilling til, og derved har vi ingen muligheder for at sætte sådan forslag til afstemning. Jeg vil også henvise til... Jeg vil også... Jeg vil gerne anmode Poul Skov om at gå ned, og det skal være nu. Det er nødstræt, ja her. Christen Tusinddal og... De har sagt, det er hovedstyrelsen, der bestemmer i den øverste myndighed. Nu tør jeg at lægge skabene i hænderne. Det er for dårligt, tørste drenge. Det er sådan, at vi er for lige at gentage. Man kunne have haft muligheder for at indsende nogle forslag. Og der er nogle tidsrammer. Og det er der så også nogen, der har brugt. Og vi har også stemt på om det her i salen. Så der er ingen tvivl om, at det her ikke kommer til afstemning, og vi fortsætter den fri debat. Ja, vi fortsætter med den fri debat, og det er Jens Hvid fra Aarhus Amt. Vaskeægte cowboy, der rider dagen lang. Han hviler ud ved bålet og synger denne sang. Jeg har min hest, jeg har min lasso. Jeg har en svigert i El Paso. Min bedste ven var indianer. Han blev den sidste mohikane. Jeg rider hele dagen,
solens brændende slem. Men når det så bliver aften, tager jeg min banjo frem, så synger jeg om smukke kvinder, og den man kun i Texas finder. Min hest den elsker banjoklangen, det står og rinske med på sangen. Yeah.